nu skal jeg lige... Nej, det går ikke. Det går ikke, det her. Nej, det går ikke, som jeg siger. Det går ikke. Yes, mand. Yes. Perfekt. Nej. Hvis bare det var december, så kunne man lave en lille sjov, og sige, ej, prøv at se, det er et julehjerte. Men det er det ikke. Det er ingen af delene. Hvad? Hvad? Ah! Kender ikke det, jeg er et lag, som vi bare går igennem alt? Kan det være det, så er det den der, jeg skal bruge for at skære tyktarmen i stykker? Eller, jeg mener, løsrive den, ja. Godt, lige så stille. Og så lige så stille prik igennem. Han mister stadigvæk blod. I nyere, der ligner en af de her chili con carne bønner, men lad nu det ligge. Ned med hånden. Ned med hånden, når du får fat i den chili con carne bønnen, det er helt sikkert. Nej. Nej, nu gjorde det igen. Og den sidder fast. Nej. Jeg tabte på under et minut. Det må være en rekord. Nu er jeg nu i hvert fald, så nu vil du nemlig vågne op som Linse. Linse til Slotshoven hedder. Linse Møller. Yes, Linse Møller. Hvad sådan er det her for noget? Kører du ordentligt? Har du ikke fået din kørekort endnu fra studenten der? Ja, knallerkørekort er altså ikke nok til også at køre en ambulance. Hvorfor siger den, I ikke har vundet? Det her er det nye hjerte. Nej! Jamen, så tager jeg det op og putter det i igen. Nej, så skal du lade være med at dreje. Og... Haha! Ja!